Ja, det er Tobias besvarelse af modul 5's mundtlige opgave omkring alkoholer, aldehyder, redoxreaktioner med mere. Og til at starte med skal jeg snakke om Tollins reaktion. Eller Tollins, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Men i hvert fald noget, hvor man har en redoxreaktion, hvorved man kan påvise aldehyder. Og det vi kan se, det første spørgsmål, det er at forklare, hvordan man ved hjælp af Tollins reagens skal påvise aldehyder. Og det kan man simpelthen ved, at man får noget sølv, der bundfældes i den her reagens, når man lægger tilsætter noget aldehyd. Hvis vi har noget sølv, der er på ionform, det er på grund af, at den her reagens, eller Tollins reagens, det er en meget basisk opløsning, og der har man altså sølvet flydende på ionform. Og hvis man kigger på sølv efter, så har man altså sølv på fast form, når det reagerer med den her aldehyd. Derudover så har vi en aldehyd, det kan vi se på, det er en CH3, og så en C og et H og et O. Så C'et her er altså bundet til modsatte C, og til et H, og så har vi en dobbeltbinding til et O, så vi har altså en oxo-forbindelse. Og i det her tilfælde er det en aldehyd. Og så har vi en hydroxidion herover. Det reagerer så, og så får vi en carboxylsyre herover, der hedder CH3COOH, burde den have heddet, men så er det på ionform, det vil sige, at det er et H, der er frarevet, grundet den her meget basiske opløsning. Og så får vi altså noget vand og det her faste sølv som bundfælles. Og det er altså sådan, man påviser aldehyder ved hjælp af Tollins reagens. Det gør man ved, at man ser sølv og bundfælles, når man hælder det ind i den her reagens. Så skal jeg beskrive, hvilken anden redoxreaktion, der kan benyttes til påvisning af aldehyder, og det er den med Fehlings væske, hvor man i stedet for sølv, så får man noget kobber, der bundfælles. Man har noget kobber 2, som er på ionform, ligesom sølvet er, og så reagerer så og går hen til at blive til kobber 1, som bundfælles til kobberoxid, CO2O, som er så solid, og så får man, i stedet for den her dybblå farve i væsken, så får man det så til at blive sådan en rødlig farve. Det er den anden redoxreaktion, der kan benyttes til påvisning af aldehyder. Ja. Så tredje spørgsmål her. 3 alkoholer A, B, C bliver oxideret med dikromationer i sur opløsning, mild oxidation. Og oxidationsprodukten blev undersøgt med Tollins reagens og med 2,4 dinitrofenylhydrazin, DNP. Det er nemmere at sige. Og vi kan så se de her forskellige reaktioner, der finder sted. Og jeg skal så forklare ud fra undersøgelsen, hvilke alkoholtyper, om det er primære, sekundære eller tertiære, og det er selvfølgelig en af hver. Man kan først sige, at C'eren må være tertiær, da det er sådan, at tertiære alkoholer ikke reagerer ved de her oxidationsprocesser. Så derfor så den tertiære vil altså ikke have nogen reaktion overhovedet. Så ved vi, at den primære, den har vi jo set ovenfor, det er et aldehyd, og den vil altså reagere både med Tollins reagens, som vi lige har påvist ovenfor, og ved DNP. De sekundære alkoholer, så jeg syre før, men alkohol er i hvert fald, undskyld, hvis jeg har sagt noget andet, vil ikke reagere ved Tollins reagens, da de jo bliver til en keton, i stedet for at blive til en aldehyd. Og ketoner, de reagerer ikke med sølv i Tollins reagens, så derfor vil man ikke få noget svar, som jeg også kan se, når man hælder en sekundær alkohol ned i Tollins reagens, men til gengæld så reagerer de altså med DNP, ligesom en primær syre, eller en primær alkohol gør det. Yep. Det var mit svar på den her opgave. Skal jeg bare lige ned og slutte.